Nu ved du hvad, det var meget, at gå ud på banen af. Jeg har fundet det for en. Ja, det var ikke det, jeg skulle sætte på. Jeg ved, at jeg ikke kan finde vej ud. Fordi det står hernede, og i øjeblikket, så var det tid så. Nå, okay. Så du må bare videre. Så kan vi også se, hvor lang tid det tager. Ja. Den startede 15:53. Det tog faktisk 50 sekunder. Og nu står den derinde igen. Ja. 50 sekunder. Jeg tror, de der bufferzoner, de er lidt for store måske. Nej, det kommer til at køre ind i. Ja. Du skal bare lave et eller andet, der ikke kommer til at køre, lave en par ud af det så hurtigt som muligt. Ja. Det meste rigtigt ud af, hvor det ikke går under målgruppen. Okay, hvis vi har 10 minutter til hver bane. Jo, vi kan lige gå på det, der er lavet. Ja, det er nok. Kommer en bane, de giver ikke minuspoint per sekund. Ja, de giver minuspoint per sekund. Kommer en linje ud, der kan vi være ud af det kan. Now you're a robot. Der er det meget heldigt, der er lidt meget. Det kan starte på arbejde Starbucks sådan der. Det kan sagt. Det kan være, vi skal sende en ansøgelse til Starbucks. Jeg er gang, det spilder lidt. Så. Ja, det er færdigt.